Jeg skal tale om noget vældig interessant i dag, og det er, at jeg har flere gange været inde på det her med, at vi må fødes på ny, som der står i Johannes evangeliet. Men når man så har gjort det, når man er blevet født på ny, så er det jo, der begynder et nyt og vidunderligt liv. Og jeg må sige, før jeg virkelig blev en kristen, der gik jeg ikke dybt ind i Bibelen, så jeg fandt ikke ud af, hvad alt det her det egentlig betød, det her med, at Kristus døde og alt det her. Egentlig så var det bare en historie, jeg hørte, men det har jo en virkelig betydning. Og det, vi skal se lidt på i dag, det er, at når vi identificerer os med Kristi død, det som skete på Golgata for over 2000 år siden, når vi inviterer Jesus ind i vores liv, så inviterer vi alt det ind, som han alt det han repræsenterede dengang. Og det er jo fantastisk, at vi som nye mennesker, eller at vi som mennesker kan få en helt ny chance i livet. På trods af vores frafald, på trods af vores omstændigheder i livet, så kan vi få en helt ny chance i livet sammen med Kristus ved at invitere ham ind i vores liv. Jeg møder nogle gange mennesker, som er meget ødelagte, og som virkelig er kommet langt ned. Og jeg ved ikke, om de mennesker mange gange lægger mærke til det selv, men det tror jeg nok, de gør. Det kan være folk, som har drukket alkohol i mange år, eller været på stoffer, på hårde stoffer osv. Og du kan bare se, at de har kørt langt ud. Og når de er i en almindelig tilstand, hvor ikke de er beruset, så er det næsten personer, som er helt stille, og der er ikke så meget liv i dem. Men lige snart de får noget indbords af stoffer, eller alkohol osv., så vågner de op igen, og så kører det bare derudad, indtil næste gang de skal have noget nyt. Men jeg synes, det er helt fantastisk at opleve det her. Også for mit eget vedkommende, da jeg var 21 år gammel, der oplevede jeg det at tage imod frelsen, og jeg blev en ny skabning. Og det vil sige, det som var før i mit liv, det var fuldstændig forbi. Alle de ting, jeg havde slæbt rundt på, alle de ting, som jeg var repræsenteret som menneske, fordi jeg har haft en opvækst, som var sådan og sådan. Nu er jeg aldrig, hvad kan man sige, specielt haft problemer med alkohol, men jeg har oplevet mange sår i mit liv. Igennem min skole, igennem min opvækst og så videre, ikke, som på en eller anden måde havde præget mig, igennem min familieforhold også. Og det første, der skete, når jeg inviterede Jesus ind i mit liv, det var, at der kom en glæde ind. Og det var, at jeg havde fået fællesskab med en Gud, som fortalte mig, at jeg vil aldrig svigte dig, jeg vil aldrig forlade dig, jeg vil altid være med dig. Og det er sandt. Men det er ikke altid, vi måske lige oplever det sådan, at Jesus er med os, men det er han. Og det har han også været før. Han vidste om hele min baggrund. Og det var faktisk noget af det første, han sagde til mig, det er, at jeg ved om din baggrund. Jeg har ventet på dig i mange år på, at du skulle komme til mig. Eller hele dit liv faktisk. Og så begyndte der bare en ny vandring, hvor det gamle menneske var forbi, men selvfølgelig min tankeverden, den var præget af det liv, jeg havde levet. Så derfor, når jeg mødte situationer, som lignede det, som jeg havde været i før, så reagerede jeg på en måde ud fra, at jeg var såret. Indtil jeg ligesom fik lov til at invitere Jesus ind på de områder. Han var kommet ind i mit liv, han var blevet herre og så videre. Men så begyndte Jesus at arbejde med mit liv. Og det er det, Paulus han skriver, at vores ånd er frelst, men vi må arbejde på vores sjæls frelse. Og vores sjæls frelse, det er det, at vi er såret. Vi har måske haft nogle områder i vores liv, hvor vi har været ude af balance fuldstændig. Vi kan have været en person, der stjæler meget. Vi kan være en person, der for eksempel har haft meget med alkohol, narko at gøre. Eller det kan være nogen, som har været inde i prostitution og så videre. Men alt det kan Jesus lede os ud af. Fordi vi i det øjeblik i vores ånd tog imod Jesus, og vi blev en ny skabning. Men den nye skabning, den må influere vores sjælsliv også. Det gør den ikke umiddelbart. Den influerer ikke vores tankeliv umiddelbart. Du vil opleve, at der er kommet en glæde ind i dit liv, når du tager imod Jesus. Du er på en måde sat fri, men du vil opleve, at
når du møder de her ting, som du har siddet fast i før, så oplever du en slags konfrontation. Og det er det, Jesus skal få lov til at komme ind og forvandle dit tankeliv også. Vi skal prøve at læse noget fra Kolossenserbrevet. Det er 3. kapitel, fra vers 1 af, hvor der står: Når I nu er oprejst med Kristus, så søg det, som er i himlen, hvor Kristus sidder ved Guds højre hånd. Tænk på det, som er i himlen, ikke på det jordiske. I er jo døde med Kristus. Og hvad er det, der er dødt med Kristus? Det er vores gamle liv, hvor Paulus beskriver et andet sted, at det blev naglet fast til korset. Og det vil sige, at alle de dumme ting, som vi har gjort, alle de ting, som vi bevidst eller ubevidst har været ude i, det er bare naglet fast til korset. Det anklagende skyldsbrev, kan man sige, som er imod os. Tænk, at du kan få en helt ny chance i livet, og få slettet al din skyld, din gæld, din synd, som du slæber ovenpå. Det er jo fantastisk, det er et mirakel. Og jeg har set mange helbredelser. Jeg har set mange mennesker blive helbredt. Jeg har bedt for nogen, som også er blevet helbredt osv. Men det største mirakel, det er at få syndens natur ud af vores liv, og så få Guds egen natur ind i vores hjerter. Det er det største mirakel, spørger du mig. Det er ikke at blive helbredt med en brækket arm, eller at du får hørelsen igen på dit øre. Det er fantastisk, at det kan ske. Men det største mirakel, det er, at du og jeg som mennesker kan blive født på ny og få genoprettet vores fællesskab med Gud i himlen. Så står der: I er jo døde med Kristus, jeres liv er skjult med Kristus. Når Kristus, jeres liv, bliver åbenbart, der skal I blive åbenbart sammen med ham i herligheden. Og så videre. Men der står, at vi er døde med Kristus. Og der står også, at vi er oprejst med ham. Nogle gange så går vi igennem det, vi kalder en dødsproces. Men når vi går igennem en dødsproces, så er der også en opstandelse. Og det var det, Jesus var det første menneske, der oplevede. Det var, at han døde bort fra det menneskelige liv her på jorden. Men han blev oprejst i et åndeligt liv igen, og lever og kan ikke dø mere. Man siger, at der blev sået et sjæleligt legeme, et fysisk legeme, men der opstod et åndeligt legeme. Og det er lidt en betegnelse på, når du for eksempel lægger en kartoffel i jorden, så dør den ene kartoffel, som du lægger i, men der kommer 10 friske kartofler. Og det er lidt et billede på, hvordan Gud har skabt tingene i vores verden. Der fødes ting igennem vores handlinger, vores liv, vores måde at reagere på og alt så videre, og alt sådan noget. Men det øjeblik, vi tager imod Jesus, når vi tager imod det, som han gjorde på korset for 2000 år siden, så bliver vi en ny skabning. Og det skal influere vores tankeliv. Jeg bevæger mig lidt blandt mennesker, som blandt andet har problemer med alkohol og stoffer osv. Og jeg har bare en brændende ønske om at se, at de mennesker også må få muligheden for at komme til Jesus. Og det er mit ønske virkelig at forkynde evangeliet for dem og fortælle dem, at der er en vej til Kristus, et nyt liv for dem. Og det første, der sker, det er jo en glæde, der flytter ind i vores liv, ind i deres liv, når de oplever det her med at tage imod Jesus. Men så begynder der en hunger. Du må udvikle en hunger efter Guds ord, hvor du bare strækker dig efter at Jesus, eller få fællesskab med Jesus. Og det er ikke alle, jeg ser, der måske får fat i den hunger i en kirke. Men jeg husker selv, da jeg var nyfrelst og alt det her. Jeg må sige, at jeg har levet i et åndeligt mørke i flere år, og det gjorde bare, at da jeg oplevede det her lys, den her kærlighed for Gud, det gjorde bare, at jeg ville søge mere. Jeg ville have fat i mere. Når jeg oplevede at være på møderne om søndagen i kirken, så oplevede jeg bare at blive fyldt af Helligånden. Jeg oplevede at blive bedt for, og så oplevede jeg resten af ugen, der måtte jeg selv ligesom prøve at få fat i det her fra Gud. Og fordi det smager godt, når mennesker vil gerne have kærlighed. Det er ligesom, kan du beskrive, eller hvis jeg skal beskrive det her med at være forelsket, så vil du søge kontakt med den person, fordi du er forelsket i den person. Og på samme måde er det med Gud. Når du oplever hans kærlighed, så vil du bare søge ham mere. Fordi du har oplevet det her med Guds nærvær og så videre, som gør, at du får lyst på mere.
Og det er faktisk en af de bedste måder, jeg kan beskrive det på, det er, men jeg begyndte bare at søge efter mere, og jeg oplevede bare, at det var noget, der voksede i mit liv, en hunger. Og det var så fantastisk bare at blive mættet hver gang af Guds kærlighed, når man søgte ham. Og det gør, at man vokser. Fordi jeg har lidt det her billede af, for eksempel med, vi kan tage for eksempel en alkoholiker. Du bliver ikke alkoholiker første gang, du drikker en øl. Du bliver ikke alkoholiker den første måned. Det kan man ikke for sig godt, men hvis du skal begynde at se resultatet af det at være en alkoholiker, så må du nogle år frem i livet. Når vedkommende har drukket i flere år, og ligesom mishandle sig selv, kan man også sige med det, så vil du begynde at se, at der kommer nogle resultater af, at vedkommende har levet på den her måde. Og på samme måde, når du skal ud af det, du oplever glæden i et nu. Det er det samme, du oplever også, hvis du tager en øl, eller flere øl og bliver fuld. Men du bliver ikke havet og reduceret og så videre på en gang. Men det gør det ved, at du vedvarende beskæftiger dig med alkohol. Og på samme måde er det med Jesus. Lad ham få lov til at fylde dit liv. Lad ham få lov til at komme ind i dit liv og fylde dig med hans kærlighed. Det gør, at i løbet af nogle år, så vil mennesker kunne se en forandring. Du vil se, at du bliver meget mere glad, du bliver en meget mere åben person. Og jeg ved ikke, om man skal kalde det positiv, eller hvad. Men du bliver i hvert fald fyldt med det himmelske, det guddommelige. Og det var det, vi læste her først, at når I nu er oprejst med Kristus, så søg det, som er i himlen. Hvor Kristus sidder ved Guds højre hånd, søg det, som er i himlen. Og når vi trækker efter det, så oplever vi bare at blive mættet i vores liv af Guds nærvær. Og når vi kommer ind på den vej, så oplever vi også, at der begynder at ske mirakler i vores liv. Noget af det, jeg har oplevet på det sidste, det er bare at søge Gud på en intens måde. Da jeg kom til Danmark her for et par måneder siden, der begyndte jeg sådan at stoppe om morgenen og gå ud. Og så begyndte jeg bare at råbe på Guds nærvær. Og sige, Gud, jeg vil være sammen med dig. Jeg vil opleve dig. Jeg vil opleve dig i mit liv. Og jeg vil ikke sige, at der umiddelbart skete så meget den første gang, men det udviklede sig, og der udviklede sig en lyst til at gå mere og mere ud og søge Gud. Fordi jeg begyndte ligesom få interesse for at fortælle Gud nogle ting, og komme frem med mine ønsker. Og det er ligesom, det vokser hver gang jeg kommer til Gud. Og sådan er det også fra Guds side. Der står faktisk et sted, at han er jaloux på den ånd, han har lagt ned i os. Og det vil sige, at han forventer faktisk, han sidder og venter i himlen på, at vi skal komme ind for hans trone og bare søge ham. Fordi han har så meget godt velsignelse til os. Og specielt mennesker, der har været såret i verden her. Jesus, han vil bare fylde dig med sin kærlighed. Han vil bare fylde dig med sin fred og restaurere dig. Det er jo ikke bare meningen selvfølgelig, at vi bare skal lukke os ind i et rum og bare være fyldt af Guds nærvær og alt det her. Men det er ligesom, før gik det den anden vej ned ad bakke. Men når vi så vender om, så begynder Gud at føre os den anden vej. Og han vil føre os ind i et liv i sejr. Og nogle gange så må vi komme til at opleve de her ting. Der for eksempel de sorg, som jeg oplevede fra da jeg var barn og så videre. Jeg oplevede, da jeg begyndte at søge Gud, så begyndte Gud egentlig at føre mig tilbage i de områder, hvor jeg oplevede den her smerte før. Men der står faktisk et sted i Apostlenes Gerninger, tror jeg nok det er, at sammen med fristelsen og skabe en vej ud af problemet. Og mange gange så gjorde det ondt. Men jeg vidste også bare, hvem jeg kunne gå til og sige, halleluja Jesus. På trods af den smerte, jeg oplevede, på trods af, at du fører mig igennem det her. Jeg havde virkelig mange tanker i mit hoved om, at nu skal jeg opleve det her igen. Fordi jeg havde ligesom lavet en mur, hvor ingen kunne trænge ind til mig, fordi jeg var såret på de her områder. Men når så Jesus fik lov til at komme ind og ligesom røre ved den her smerte, så begyndte han at læge det. Men jeg måtte igennem den her smerte på en eller anden måde, for at komme om på den anden side, hvor friheden den var igen. Og det er det, der menes med, at vi skal arbejde på vores sjæls frelse. Vi skal arbejde os ud af de ting sammen med Gud, som er smerte i vores liv. Og når vi så kommer igennem, så begynder Gud at kan bruge os i en tjeneste. For jeg tror på, at i alle menneskers liv, der ligger et kald, en tjeneste, og nogle andre ting, som jeg også ligesom har bemærket lidt, det er det her, der er mange, de ligesom fokuserer meget også på den her smerte, at vi skal ligesom igennem det og så videre, det skal vi også. Men jeg tror faktisk, at hvis vi begynder i en tjeneste med Gud, og ikke, hvad kan man sige,
tænker så meget på os selv, selvom vi oplever den her smerte, men at vi begynder at tjene Gud, begynder at vidne om ham, begynder at udvikle os i en tjeneste, som Gud har kaldet os til, så at vi oplever, at de her ting forsvinder meget hurtigere. Og det er det, jeg har læst lidt omkring om i forbindelse med min partnervideo, hvor jeg fik et ord fra Gud, at hvis jeg rækte ud til den sultne, til den nøgne, til staklerne, til de hjemløse osv., så skulle mit sår hastigt læges. Og det er rent faktisk det, der sker. Det er ikke at sige, der står, Jesus han siger, ikke sæt dig på en bibelskole, og så skal jeg i løbet af et halvt år læge dig og gøre dig frisk. Men han siger, ræk du ud til den sultne, den svage, den som er i nød, så skal dit sår hurtigt læges, og lyset skal oprunde over dig. Det var et ord, som Gud han gav mig, med hensyn til at komme ind i tjeneste og være en giver og begynde at række ud til andre mennesker. Så skal dit sår hastigt læges af hende. Og det er et af nøglerne, tror jeg, til at... nu er der ikke noget galt i at tage på en bibelskole. Der er ikke noget galt i at give et halvt år af sit liv bare at blive fyldt virkelig intens med Guds ord. Det har jeg jo selv oplevet i... Jeg har gået på bibelskole 1 år, og så har jeg været på time i 2 år, hvor jeg så bagefter fik lov til bare at praktisere mere af det her, som jeg har oplevet. Og så senere så er jeg så selv bestemt mig ligesom for, at jeg vil ud i tjeneste for Gud. Jeg vil ud og møde mennesker ude i den tredje verden, kan man sige, hvor mennesker lever på en anden måde, end det vi gør i vores samfund her i Danmark eller i Skandinavien. Og det gør, at jeg har fået øjnene op for noget, og det gør også, at jeg på det sidste er begyndt at bede mere intens til Gud om at give mig en nød for de her mennesker. Del din nød med mig for de her mennesker, Gud, fordi jeg vil sende mig ud til dem, far. For jeg vil være med at gå for dig, jeg vil være med at være ledt af dig ind i det, som du vil. Og det er virkelig noget, der ligger på Guds hjerte. Og når vi begynder at bede sådan, så lover det også for, at Gud begynder at svare på vores bønner. For det er det, han gerne vil. Og nogle af de ting, som tror jeg, som Gud han godt kan lide, at vi beder om, det er også det her med, din vilje ske, far, ikke min. Nogle gange så beder vi om alle de ting, som vi ønsker i livet, men lad os lige vende billedet en gang og så spørge, hvad ønsker Gud af os? Og der var jo det her med kong Salomon, som engang fik det her spørgsmål af Gud. Han sagde, bed om hvad du vil, og jeg vil give dig det her. Og så gik han og rundt over, hvad han skulle bede om. Og så sagde han, fordi han vidste, at han skulle være konge, så sagde han, Gud, i min situation, hvor du har sat mig til at være konge, så giv mig et hjerte, som kan skelne mellem ret og uret. Og sådan en bøn behager Gud. Og Gud svarer faktisk tilbage til kong Salomon på den måde, at fordi du bad sådan, så vil jeg også give dig det, du ikke bad om. Så derfor så har vi et helt klart svar fra Bibelen her, som fortæller os, hvad det er, Gud ønsker, vi skal bede om. Gud er ikke sådan, han manipulerer med os og siger, du skal bede på den eller den måde. Du er fritstille. Og du kan komme til Gud, som du vil, på din måde. Men for at finde de her guldkorn i Bibelen, så kan du se, hvordan andre mennesker har levet i en nær relation med Gud, og leve i nær og tæt forhold til Gud. Og hvorfor de har gjort det, det kan du læse om i Bibelen. Og du kan finde svarene i Bibelen, hvordan mennesker er kommet til Gud. Også det her med at høre fra Gud, det var heller ikke noget, jeg var så vant til, da jeg var nyfrelst. Jeg hørte ofte prædikanter stå og sige på talerstolen, eller andre som vidnede, at Gud sagde til mig, og jeg hørte det her fra Gud, og dit og dat. Men jeg synes aldrig rigtig selv, jeg hørte sådan nogen speciel stemme fra Gud. Men jeg havde jo oplevet ham, og jeg vidste, han var til. Men en ting har jeg fundet ud af med årene, det er, at når vi begynder at bevæge os længere og længere ind i Guds nærvær, som tager noget tid, så har vi også begyndt at opleve, at Gud taler mere og mere til os. Gud taler mere til dig og mig, end vi egentlig er klar over. Men jeg tror bare ikke altid, vi forstår det. Vi forstår ikke hans måde at kommunikere på til os. Og det er der mange gange problemet er, at han prøver at sige noget. Han går ikke rundt ved siden af os og taler med en hørbar røst, men han taler igennem sit ord først og fremmest, som han har givet os hele sit ord. Du kan finde hele Guds vilje i hans ord. Men jeg har nogle gange taget det her eksempel fra også, at da jeg gik på bibelskole,
en af de ting, jeg godt kunne lide fra før, da jeg var nyfrelst, det var, at jeg priste Gud på gitaren og sang masser af lovsang og så videre. Men der kom en dag, da jeg kom på bibelskole, så sagde Gud til mig, vil du lede i lovsang? Og så til at holde op lige det her med at stille sig frem, og jeg skal lede i lovsang og så videre, ikke? Og det havde jeg aldrig prøvet før, det var noget helt nyt for mig. Men så sagde jeg til Gud, at hvis det her er dig, jeg var lidt i tvivl om det var ham, men alligevel så vidste jeg på et eller andet sted, at det var Gud, der havde talt. Men jeg sagde, Gud, hvis der kommer en, eller ham som har lovsang nu, og lægger sin hånd om skulderen på mig og siger, at har du lyst til at lede i lovsang, så ved jeg det for dig. Og lige nøjagtigt det her skete, og det skete samme dag. Så dagen efter, så havde jeg min første lovsangsdebut. Og det er en af de måder, hvor Gud han kan tale på. Du kan få en vished i dit hjerte om, at Gud taler. Men så sagtens du kan bede Gud op og bekræfte det, så vil han også gøre det. Og det gjorde han i den situation. Så, men det er fantastisk det her med, at vi kan blive en ny skabning. Og når man tænker på, at når jeg nogle gange ser, hvor langt ude mennesker er kommet, det betyder ingenting for Gud. Gud kan lede dig længere ind end andre mennesker. I velsignelse, i et sundt og godt liv, end mange andre mennesker ved, at du vender om og går den anden vej. Der findes ingen begrænsninger for, hvor meget du kan have fællesskab med Gud og søge Gud. Lad dig fylde af hans ånd. Det er det, han ønsker. Det er det, han vil, at du gør. Han vil, at du kommer til ham og lader dig fylde af ånden. Lad dig fylde af hans nærvær. Lad dig inspirere af hans ord. Og så vil han lede dig. Og så vil han... Gud har så mange vidunderlige gode tanker for os. Men vi må bare give tid sammen med ham. Hvis ikke vi gør det, så kommer vi heller aldrig ind i det. Så det er min opfordring til dig. Det er bare at begynde at søge Gud på en intens måde. Ikke bare sådan bede de her, du er sådan... tak Jesus for denne dag, og tak fordi jeg skal sove godt i nat, og tak fordi du har velsignet mig. Men begynd mere intens at råbe på Gud, sådan ligesom med læg noget følelse i dine bønner, når du beder. Så skal du bare se Guds svar på samme måde tilbage, som du lægger følelse og tryk på dine bønner. At du ikke bare snakker på en eller anden monoton måde. Og så lad dig også lære at give dig tid til at lytte til, hvad ånden siger i bønnen. Fordi Gud har mange ting at vil fortælle dig. Og det gør han også i løbet af dagen. Men vi kan give tid til at lytte til Guds ånd ved at indstille vores hjerte til at lytte til den stille stemme i livet. Og det er, at hvis du har Guds ånd, så taler Gud også til dig igennem sin ånd i dit hjerte. Så jeg ønsker dig bare Guds velsignelse, og at det må gå dig rigtig vel. Og så tag vare på dig selv og læs Guds ord og søg hans ansigt, så er han at finde for dem, der søger ham. Amen.